Kære kollegaer, jeg vil på vegne af JBO gerne tilbyde jer muligheden for at være en del af etableringen af JBO i USA. Vi vil i denne video lære jer at kommunikere hensigtsmæssigt, begå jer i det amerikanske privat- og erhvervsliv, og i det hele taget forberede jer på kulturmødet med USA. For at I bliver bedst integreret i det amerikanske samfund, beder jeg nu om jeres fulde opmærksomhed. Mange af jer sidder nok med et billede af, hvordan en amerikaner ser ud. En stereotyp. En stereotyp er et forenklet generalisering af et lands indbyggere. Den skal vi da prøve at glemme. Vi laver nemlig et kulturfilter, som bestemmer, hvilke indtryk vi tager til os. Vi skal have fjernet alle fordomme, hvilke er negative holdninger om amerikanerne, og skifte dem ud med brugbar viden i stedet. Et godt symbol på USA er det amerikanske flag, også kaldet Stars and Stripes. Amerikanerne er meget glade for deres land, og en smule patriotiske. Derfor er USA også etnocentriske, hvilket vil sige, at de ser deres egen kultur som at være den rigtige, og de har deres kultur som målestok, når de vurderer andre kulturer. I det amerikanske flag er der 50 stjerner, som hver især symboliserer en stat. Men det kan vi lære, at amerikanerne har en meget stor fædrelandskærlighed. Fædrelandet vil jeg nu uddybe en lille smule. Barack Obama er en stor helt for USA. Han er nemlig den første sorte præsident i USA. USA har haft præsidenter lige siden 1776, hvor George Washington, som også var en stor helt, underskrev uafhængighedserklæringen og skabte nationen USA. Barack Obama fik kun muligheden for at blive præsident på baggrund af Martin Luther King, som dannede ligestilling mellem sorte og hvide i USA. Barack Obama går ind for et bedre og sundere velfærdssamfund, end de har lige nu. Jeg vil uddybe USA's velfærdssamfund lidt senere. Men ud fra hvad jeg lige har sagt, kan vi konkludere, at amerikanerne har præsidenter. Barack Obama er den nuværende præsident, og der er ligestilling mellem sorte og hvide i USA. I USA er der nogle ritualer, som vi i Danmark ikke dyrker så meget. Deriblandt er Thanksgiving. Thanksgiving holdes den 4. torsdag i november. Højtiden startede i 1621, hvor de første europæere kom til Amerika, og de indfødte gav europæerne mad for at hjælpe dem med at skaffe føde. Det fortæller noget om, at amerikanerne går meget op i deres højtider, og at amerikanerne er imødekommende og venlige mennesker. Det USA er mest kendt for, og det der er en af USA's største værdier, er frihed og ligestilling. USA ligger relativt lavt på skalaen over de 53 lande med størst magtdistance, for de trives sammen. Magtdistance er graden af folks accept på skæv magtfordeling. Har man meget ulighed i et land, har man høj magtdistance. Og lav magtdistance, hvis man er meget lige i et land. Grunden til, at USA så ikke ligger helt i bunden, er fordi der er meget forskel på rig og fattig. På grund af deres ringe velfærdssamfund. USA har nemlig meget lave skatter, fordi de mener, at enhver mand til sin egen lykkes med, meget liberalistisk. Men de skal så betale for at gå på sygehus og så videre. Men den frihed, de har med deres penge, gør dem meget maskuline. Det vil sige, at de går meget op i penge og karriere og lignende. Hvor hvis man er feminin, et feminint land, går man op i omsorg og tryghed. Det er også derfor, USA er det mest individualistiske land i verden. Hvis man er individualistisk, tænker man kun på sig selv, hvor i modsætning til kollektivisme, hvor man tænker som en forenet nation, eller har en vi-følelse. Den sidste og meget vigtige ting er den amerikanske våbenlov, hvor vi i Danmark næsten ikke ejer et våben. Er det meget normalt for amerikanerne at eje et våben. Faktisk har størstedelen af amerikanerne et våben. De er derfor meget lavt struktureringsbehov. Hvilket betyder, at man til forskel fra højt struktureringsbehov ikke har brug for nær så mange love og regler. Måske virker det hele så uoverskueligt, men så kan I huske på det her. Her ser I Gils Hofteds løgdiagram. Her inddeles de førnævnte emner i ringe. Jeg har valgt at lægge flere eksempler på, så budskabet forstås til fulde. Og så vil jeg gerne ønske jer en rigtig god tur.